Kaspers blog, /Kaspers blog. Jeg hedder Kasper, og jeg valgte at lave sådan en lille blog efter at have fået et kamera. Så egentlig, det er bare fedt. Har lige en lille room tour af night til jer her. Den kommer her. Hej igen. Nu vil jeg lige vise jer, hvordan mit værelse sådan er. Hvordan jeg gamer. Jeg må lige få kamera. Det her, det er min lille søsters gamingsted. Hendes computer er sådan lidt hævet, gammel Septo. Men så har hun bare sådan en gammel monitor, 4.3 også. Gammel anlæg. Det er egentlig bare træls var, Karoline. Ja. Så har jeg min Xbox og min Ministart, Minitech, Music 25 keyboard. Mit Harman Soundsticks 3. Så brug for dernede. Og så har jeg min Asus monitor 22 tommer. Og så har jeg min Acer gamer computer, kan man godt sige. Den har 1 GB grafikkort i7. Windows 7 det passer ikke. Jeg har installeret Windows 8 på den, som I kan se. Med det hele. Så det er fint. Og så ser det egentlig bare meget rodet ud. Det er egentlig bare det hele. Ledninghjørnet. Det er fint nok. Ja. Altså, selvfølgelig som altid en iPhone. Gammel version. Jeg havde ikke råd til mere. 3G. Ja. Og så er der lige G110 Logitech Gaming tastatur med baggrundslys og G-taster. Så det er fedt. Har du noget, du vil tilføje, Karoline? Nej. Okay. Jamen, ses vi.